Solen den blænder mig! I virkeligheden! Goddammit! Goddammit! Så fucking rammer den vinduet over på den modsatte side, og så er der fucking så lige øjet på mig! Jeg kan fucking kigge noget! Du skriger, mens der er nogen, der spiller. De var helt nede bottom, så de har nok kondisco på. En lille flashdaler, så gør det frække ved dem. Reload på din bot! Ja, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Nogle gange så føler... Nej, gutter, jeg står på toilettet lige nu. Ja, 20, 23, 22, 21, 20, i hånden. 19, Jeg må lige... 18, 17, Jeg 16, lige lige over. 15. Ej, man kan da ikke klemme en tidsstråle. Ej! Det er jo ikke... Ej, det går galt. Det er du pisser på gulvet nu. Pisse over Nej. Og da du ikke har noget forhud, du ikke engang holde det sammen derinde. Hvorfor vi imod level Jeg gider ikke mere! Hvem er det, der har meget elo? Men det er Daniel, han har 7. Og de har alle sammen 7. Hvorfor har I 7? I det mindste er det fucking overhurtigt, Daniel. Det er det eneste, jeg har at sige. Men jeg lavede lige den bedste joke, og så var jeg muted. Var det irriterende. Daniel, eller Krone, sig lige det mindste, det hurtigt overstået igen. Hvad, jeg har da lige skruet lidt ned, fordi du sidder og råber om dig. Hvad siger du? Det er fair. Sig lige i det mindste, det hurtigt overstået. I det mindste er det hurtigt overstået. Det er også det. Daniels kæreste bare at sige. Heyo! Joken er Jeg følte mig bedre første gang. Jeg var muted! Det er sgu da også dumt. Ja, jeg ved det godt. Hvorfor er vi tilbage her? Lille ancient hygge nu. Fordi jeg gider ikke spille Agent, og jeg har admin rights, så... Ja, Lille fix gloves og VS. Lille. Jamen prøv, det virker jo allerede, vi er på samme server. Jamen, lille skin og lille handske. Lille... Bare køb det, din fattige hund! Ultraviolet. Du har ikke nogen kniv! Du har ikke nogen kniv, hvorfor snakker du? Er du idiot? Jeg har lige solgt mig for at købe en bil. Luk dig røven. Jeg er i gang med at købe igen, din fede idiot. Du er så fattig! Bajer, hvad laver du? Bro, fuck dig. Du skal aldrig boost igen. Aldrig boost, du er boostet, skal du ikke hoppe ind ad vinduet? Hvad er det, Du skal stå på hjørnet, dit mongol! Ej, du skal bare fucking hoppe op, jeg vil ikke høre Du noget. stod under kanten, så hvis jeg hopper op, så rører jeg bare til højre, mongol. Ej, men jeg er i chok over, at du ikke kan finde ud af at hoppe ind ad vinduet. Jeg er i chok over, at du ikke kan finde ud af crouch. Altså hvad? Altså, jeg har da aldrig hørt lignende. Jeg har stået og crouch. Krone, så skal du ud af nu. One eternity later. Kan du sige undskyld fra før, Bajer? Undskyld. Fra før. Men det er ikke. What the fuck? Jeg ved ikke, hvad der skete. Bare Luigi, der er kommet ind. Luigi, der er kommet ind, mand. Short. Hvor er du så meget bedre? Ja, André, har du lyd på i dag? Nope. Okay, vigtig info. Yes, Fordi der er flere gange, hvor jeg hører ting for dig, og jeg tænker, okay, det ved han. Og så går du Jeg noget har helt aldrig andet. lyd på. Jeg føler, den snak har vi haft. Okay, så jeg bare lige for at vide, at man skal være din fucking news channel. Det skal du alle sammen. Sæt nu bare If you hear something, say something, man. Er du... Du lyder som sådan en eller anden mærkelig reklame for Manden vil jo være MeToo. fucking If you simpel, hear hvis det something, var, say at something. han spillede på lyd. Helvede, så fik jeg hende, eller hvad? Hun er så ringende af Brinkson. Ej, men du er så syg mod mig, ikke? Men du er så ring. Prøv at se! What am I supposed to do? Andrea, jeg siger bare lige en lille ting, der ikke... Du må ikke blive ked af det. Det Brøgne, han ligger og græder i græsset. Du må ikke blive ked af det. Hold lige der, André. Klem det i dig. Jeg har aldrig hørt nogen bruge at klemme noget i sig mere.